Hvis du tror, at ekstremsporten BMX kun er for drenge, ja, så kan du godt tro om igen. For i Danmark har vi faktisk en af verdens bedste kvindelige BMX-kører, Simone Christensen. Det bliver mere og mere ekstremt for os piger. Det er jo bare en adrenalinsport. Vi kører fra en 8 meter høj startrampe og hopper 10-12 meter lange hop. Selvfølgelig har vi nogle hop, der er lidt mindre end drengenes, men de bliver stadig lavet større og større for at holde niveauet og lave niveauet højere og højere, også på pigernes side. Og det passer det unge BMX-håb godt, for hun er vild med at være en del af en verden, hvor det ekstreme er i højsæde. Og selvom sporten byder på træning stort set kun med drenge. Jeg har altid helt fra lille været sammen med næsten kun drenge, og det har jeg aldrig haft noget mod. Nogle gange så bliver der lidt talt om mange piger og sådan noget, men det er man sådan lidt vant til. Ellers så synes jeg, det er skide sjovt, og jeg tror kun, at os piger i sådan en ekstrem sport bliver bedre af at køre med drengene, og drengene presser en lidt, og så kan man være lidt mindre pivet, når de drenge siger, gør det nu bare. Samtidig nyder hun også den ekstra bonus, det giver at være ene pige afsted med landsholdet. Jeg tror nogle gange også, at det kan gøre, at der kommer lidt mere fokus mig for træneren, fordi at jeg er ligesom ene mand. Jeg har ikke nogen på landshold, jeg sådan skal kæmpe mod, hvor de andre drenge skal ligesom slå de andre for at blive udtaget. Samspillet med landstræner Christian Munk Poulsen fungerer helt perfekt for Simone Christensen, der virkelig forstår at suge til sig. Jeg gør, hvad min træner siger, og det tror jeg er en god start, især for os piger. Hvorfor skulle jeg ikke kunne starte ligesom drengene? Der burde jo ikke være en anden måde, pigerne skulle gøre det. Og det synes jeg har været en vildt fed indstilling for min træner at have, og den tror jeg bare, at jeg har taget til mig og arbejdet hårdt på det. Og så kan man se nu, at det bærer frugt af alt det hårde arbejde, og det er jo bare skønt. Det hårde arbejde har blandt andet gjort, at Simone Christensen er blevet noget mere stålfast i sin måde at køre på. Før i tiden var jeg nok den, der trak mig lidt, hvor nu er jeg måske mere den, der holder igen, og så det, håber jeg på, at nogle af de andre trækker sig. Og nogle gange går det jo galt, når der ikke er nogen, der trækker sig, og man ligger så tæt, så er det ikke så godt at være to ved siden af hinanden, og hen over et 10 meter langt hop, så gør det ondt. Men selvom det engang imellem gør ondt, er Simone Christensens blik stadig stift rettet mod et stort sportsligt mål. OL i Rio i 2016. Jeg føler, at jeg bliver bedre og bedre, stærkere og stærkere og hurtigere og hurtigere, så jeg kan ikke se, hvorfor at jeg ikke skulle kunne kvalde ind. Så det er nok den der, hvor jeg får troen fra, at det er gået så godt sidste år, og jeg synes kun, det kan gå bedre de næste par år.